Kort efter den anden slesvigske krig begyndte, var Danmark den 6. februar 1864 nødt til at rykke sig tilbage fra Dannevirke til Dybbøl for at forberede sig på endnu et slag mod preusserne. Da de ankom, var skanserne på ingen måde kampklare. Resten af februar blev herefter brugt på at klargøre skanserne. I marts ankom preusserne og gjorde selv klar til kamp. Forberedelserne kulminerede i et voldsomt slag den 18. april. Klokken 4 om morgenen indledte preusserne et intenst bombardement på de danske tropper. Efter 6 lange og brændende timer var 6 af de 10 danske skanser stort set reduceret til jordbunker, og de fleste danske tropper havde trukket sig et stykke tilbage. Herefter indledte preusserne et direkte angreb og stormede mod de danske skanser. Preussernes bagladte rifler gav dem en fordel over for de danske tropper. Efter kun 4 timer faldt den sidste skanse, og danskerne var besejret kl. 14, hvorefter de resterende tropper evakuerede til Als. Det estimeres, at omkring 5.000 danske tropper mistede livet, hvorimod preusserne kun tabte omkring 1.200 mand.